200 til en venstre 3. Og 100 til en venstre 3, der går højre 3. Der går højre 2 gennem smal låge. Der går venstre 3, 80 til venstre 3, der går højre 3 gennem låge. 240 til venstre 3, hul efter blå container. 140 over top. Den hopper til en højre 3. Og 200 til en venstre 1 baglæns. Og venstre 1 baglæns her. Og 200 til en venstre 4. Til en venstre 4. Der går højre 4. Og 200 til venstre 3 minus. Der går højre 3 over bund. Og 200 til venstre 3. Der går over bund. Og 200 til venstre 3. 100 til venstre 3, der går højre 3. Og straks højre 2 gennem smal låge. Og den går venstre 3, 80 til en venstre 3, der går højre 3 gennem låge. 240 til en venstre 3 i hul efter blå container. Efter de blå container. 140 over hop, der går i højre 3. Og 200 til en venstre 1 baglæns. Det var venstre 1 baglæns her. Og 200 til en venstre 4, der går højre 4. Og 200 til en venstre 3 minus, der går højre 3 over bump. Og 200 til en venstre 3, der ender med et bump. Og 200 til en venstre 3. 100 til venstre 3, der går højre 3. Der går højre 2 gennem smal låge. Og den går venstre 3. 80 til venstre 3, der går højre 3 gennem låge. 240 til venstre 3 i hul. Efter blå container, han holder ind. Og den går venstre 3 her. 140 over top, den hopper. Til en højre 3. 200 til en venstre 1 baglæns. Og den venstre 1 baglæns her. Så den 200 til en venstre 4, der går højre 4. Og den venstre 4, der går højre 4. 200 til en venstre 3 minus, der går højre 3 over bump. Og 200 til en venstre 3, der ender med bump. Og 200 til en venstre 3. 100 til en venstre 3, der går højre 3. Der går højre 2 gennem smal låge. Der går straks venstre 3. 80 venstre 3, der går højre 3 gennem låge. 240 til venstre 3 i hul. Efter blå container. 140 over top, den hopper til en højre 3. Og 200 til en venstre 1 baglæns. Og vi skal i mål, så vi skal lige ud her. Kom nu for helvede! Og vi skal holde højre her. Hold højre her. Højre lige ud til mål. Godt, Marco. Vi kører skide stærkt. Så har jeg set, den kan ikke bremse igen nu, mand.